God aften. Så fik jeg læst mere fly. Den er lige ved at være 7. Jeg tænker på at trille til Lidl og hente. Slæb 4 store cola hjem. Så det må være nok til tirsdag. Og så lige der også nogle gode paprikachips. Det er faktisk sidste cola, den her. Så kører jeg bare med min kassekredit. Så må jeg vente. Kom frem til august måned og få betalt den der sokkredit. Få betalt den ned til 0. Så. Fordi så er det ikke nødvendigt at bruge penge, de der kasker lidt mere. Men fordi jeg har ikke både råd til, jeg har ikke råd til at spare op og samtidig. Men penge nok at have 2.000 om måneden, så meget lommen til. Jeg har ikke 3.000 om måneden til lidt mad og lommepenge, og samtidig gennem 3.000 bank. Men det kan jeg have fra september. Så derfor er det sådan lidt blanding af opsparing og kasse på dit sted. Så man køber ikke slik og alt muligt, køber bare 4 store cola, de koster 8,25. Jeg kan have 2 i rygsæk og 2 i pose. Og så en chips i rygsæk. Skal jeg hjem og lave noget dansk video. Så jeg må så slappe af og sige, at bare hygge mig i aften. Jeg kan ikke nå at lave alt det der video, fordi der er flere hundrede fly, jeg gerne vil læse om. Det kan jo ikke lade sig gøre, så nu fik jeg jo læst 2 mere. Jeg vil gerne læse om alt det der mange forskellige jægerfly, jeg er jo slet ikke kommet i gang endnu. Jeg er overhovedet ikke kommet i gang med at læse om jægerfly. Så jeg har jo hele maj måned også, hvor jeg sådan bare vil være lav med penge, og så hele min sommer også måske. Så jeg vil ikke læse hele sommeren her. Lad os komme afsted. Køb cola. Så burde jeg købe med dig, og så er det sådan. Gør det, fordi det er lørdag aften og sidst på morgenen. Så har jeg cola til søndag, mandag, tirsdag og lidt onsdag også måske. Så ellers må jeg tage et pause et måned med cola. Selvom det cola er billigt, så er det jo stadigvæk 15, koster 8 kroner, 8,25 på 2 liter. Så det er jo stadigvæk 15 kroner hver dag. Det lyder ikke så meget, men det er jo så
20-30 kroner på 2 dage. Købe en god frokost og 8 kroner. Det gør jeg så. Nu drikker cola. Det har jeg tænkt mig at fortsætte med. Så det er så bare ærgerligt. Det koster så nogle penge. Det koster også penge at drikke kaffe og øl og alt muligt, der jeg ikke kan.